Ja. Der har vi jo på en flot tredje plads, Janni, med 29 point. Ej. Imponerende, var. Og på en rigtig flot anden plads med 33 point. Det var sgu mere end jeg lavede. Det er Lone. Jeg ved ikke, hvorfor du er så fokuseret på støvsugningen. Det hedder dammsugning. På en flot tredjeplads med 30 point, Erling. Ja, og så vil vi gerne have anden pladsen frem på podiet. Ja, klar. Og det er Per Møller med 35 point. Han er gået. Han er gået. En, der holdt sig tilbage i en længere periode, men igen er begyndt at føre sig frem på podiet. Det har vi jo set tidligere, og når vedkommende begynder at føre sig frem, så bare der ske noget i en lang periode. Så er det farligt. Og den eneste trøst, jeg kan se i dag, det er, at jeg håber på, at han skulle lidt ned i handicap, men da det er en holdmats, så er det desværre ikke muligt. Men skal vi ikke klappe Svend med 38 point? Og Pedro blev nummer to, ikke? Så kommer vi op i den tight ende. Det ene hold fik 105, og det andet fik 108. Det 105, de får stadigvæk ingen præmie. Det var hold 3 med Anna Karin, Niels Erik og Claus. Men dem må vi godt klappe. Og der skal være et vinderhold. Ja. Og vinderholdet, det bestod af Anne Grete, det bestod af Per Møller, Svend Frederiksen og Pedro. Kom så, Anne Grete. Ja, det er da utroligt. Ja, det er lort, jeg har gjort. Ja, men det var... Jeg må sige, tak. Pedro var god, nej. Ja, kan du så? Hallo? Nå, så skal du også have. Nå, det har du fået. Jeg er bare så overvældet over det. Ja. Vi vil gerne... Erling og jeg har så lavet sådan et lille fad her, og hvis du kigger efter, så kan du se, at mit navn, det ligger der, ikke? Ja. Og det tager du sådan bare lige. Men her ligger så samtlige af dem, der ikke har fået det her, plus vores gæster. Ja, sådan skal det være. Og jeg vil bede Anne Grete om at trække et rundt i det. Ja, der er jo sammen. Du må ikke kigge. Åbner du det? Ja, siger du det der.
Karen Elise. Ej! Det var sødt, Anne-Grethe. Ja, sådan er jeg bare. Det er det. Hallo, pæk sammen. Den her matchledelse, vi synes jo, at... Og det er vent. Nå, nej. Nej, ved du hvad, den er jo ikke til at åbne. Susi! Nej! Ej. Ej. Se, det var jo en dejlig ting. Det var en god ting. Du får sådan en der med hjælp. Susi bliver heroppe med os, ja, og takker for hjælpen. Ja, fordi at den her helt fantastiske vatsledelse, synes jo, der... Nej! Hvad går der af jer? Jeg vil gerne lige sige, at det overgår alle tidligere vatsledelse. Ja, det gør det. Men det er ikke sådan noget, vi går praler med. For man er vel på Nordjylland. Susie, vil du finde en tredje person? Ja, jeg skal prøve. Rundt ind. Og der skal lige... Stavlen ligger der. Ja, det er godt med dig, Jørgen. Bare fingrene væk, du. Sanny! Ja! Ja! Så vil matchledelsen jo egentlig bare sige, at vi vil takke for god ro og orden på banen. Det har været en fornøjelse at være matchleder for jer. Det synes jeg er. Ja, det synes vi. Ja. Så, og så vi er glade for, at vi har fri næste år, så vi kan sidde videre og nyde det, så vi kan. Skulle vi ikke genvælge den? Jo, ja. Så, men aftenen er ikke slut endnu. Nu skal vi til at have en dejlig dessert. Og ja, hvis det skulle være nogen, der ville have en enkelt sving om, så vil Erling og jeg svinge op til den.